Nej, ikke nu. Nej, ikke nu. Den har jeg luret. Men nu har jeg bare flere folk op. Det skal du vente lidt fra. Ja, det har du. Du må ikke gå buen op. Så er det tilskud. Kom bare ind foran, det er fint. Så er det vores. Nå, hun har også et slag til. Nu får hun 2 slag til. Ja. Hvad er det for noget? Hør, hvad sker? Skal vi Jeg tror, vi starter forfra. Jeg synes, det er en forfærdelig store møller, hvis jeg går hen og bliver aggressiv. Med det samme sommerferie. Så bliver vi en diskussion omkring. Der er en her sidste uge. Jeg kan mærke, at min knor bliver hvide omkring det skæbne her. Og jeg synes, det er nogle forfærdelige store køller, det her. Så skal jeg jo slå om. Helt om. Nu må jeg ikke krokke dig.